Det gode ved at gå på efterslægten, det er engagementet, både fra lærernes side af og for de elever, der er her. Det bedste ved at gå på efterslægten, det er klart at have den tilknytning til sin lærer og komme i en klasse, hvor at aldersspredningen den er så stor. Man vokser rigtig meget, mens man går her. Det bedste ved efterslægten er den imødekommenhed, man møder fra lærer og fra kontoret og fra studievejledning. Jeg har ikke gået på en skole, hvor jeg har fået så meget hjælp. Det bedste ved at gå på efterslægten, det er, at der er meget rummelighed. Der er plads til alle slags mennesker. Og så har vi meget engagerede lærere, som går op i en og viser meget interesse for studiet. At der er en god mix af mennesker, der går her. Der er alt lige fra hippier til hiphopper. Jeg synes, det bedste ved at gå på efterslægten, det er, som jeg sagde tidligere, den mulighed, der er for at have en rigtig stor indflydelse på sin egen hverdag og skemalægning. Det bedste i mit tilfælde, det er, at dem, som jeg går i gruppe med, eller i parken med, det er dem, som også vil søge til politiet, så vi er meget målrettet og ved det samme. Det var forholdet kursister og lærere imellem. Det var meget god faglig sparring, og jeg var glad for, at der blev set på mig som den enkelte elev. Og du lærer, hvordan skal jeg sige, dig selv bedre at kende, og du får en følelse af selvtillid og hvordan skal jeg sige, en studiemåde at arbejde på. Det bedste ved efterslægten er, at vi er så mange forskellige mennesker. Forskellige kulturer, religioner, typer. Og det giver rigtig meget. Man lærer meget om andre.